derhjemme. Hej, har vi ordentlig belysning herovre? Ja, det er fint. Over mega klam. Hotdog. Ja, Det bliver rigtig hæftigt, det her. og så begynder du bare, når du har lyst. Kom så. Du begynder bare. Kom så. Vi filmer alle sammen. 2 bidder. 2 bidder. Kom så. Flyt din telefon. Kom så, du kan godt. Ja. Og jeg har slet ikke gemt løgn ned i bunden, vel? Altså, Kom nu, mere. Ja, Billy. Det skal nok lykkes. kom så. Jeg skal være helt tom. Tyk. Se den dejlige mad. Mig er stadigvæk en halv. Kom så. Lidt over en halv den her gang. Det er lidt over en halv den her gang. Det er kun lidt over en halv. Han tager vand. Jo, bare til vand. Ja, du må godt lige skylle den lidt. Og så når han lige har Mest spændende at se, hvor mange hits jeg får. overtrukket med alt muligt Må klap. vi godt lægge det på YouTube? Ja, gør I bare. Og så. Jeg har bror. Kom så, kan godt. Kom så. Vi tror på dig. Altså, vi tror på dig. Kom nu. Kom så. Betaler du den, hvis jeg gør? Kom så, du kan godt. Kom nu. Det er den sidste bid. Jeg skal også have med. Ind med det. Jeg tror, det er bedre på den her led her. Du skal proppe den ind. Prop den ind. Ja, men den skal nemlig kiles. Den skal twiste. Kom så. Kan godt. Jeg har snart ikke mere optagelsestid tilbage. Kom nu. Den er langt ind der. Hold da. Ja, man skal jo nærmest synke noget af det med det samme. Ja. Kom nu, mand. Og det vil være en lang video, går jeg. Ja, kom nu, mand. Den har været 2 minutter. Kom nu. Ikke 18. Nej, ikke Ed. Kom så. Kom nu. Ind med den. Ind med Kom den. så. Det er bare ind. Det er ind i æderspalten og så. Hvor lang er jeres Prop. video nu? 2 minutter. 2 minutter og 12. Det er sådan for lang til at lægge på YouTube. Men 10 minutter, det må være det. Nej, ed den nu. Den længste er der på. Så er jeg ikke så travlt. Den længste er der Jo, du har faktisk rigtig travlt. 560.000 timer. Den skal æde den der. Hvad laver du? Nej. Næste år, der skal jeg nok Lad tage være. teenageren. Det er åbenbart ikke så travlt. Hvad er formålet? 63 timer. 363 timer. Det er rekorden. Han har spist en halv, sådan næsten. Æd den nu, den bliver klam. Endnu mere. Hop, prop. Ja, hun skal bare helt op. Ja. Og hvis du... Jeg har spist Jeg har fået fjernet visdomstand, så der er det. og det så nogen, ham der. Og så, og nu skal han vise det. Kom så! Æd! Prop! Ind med den! Ej, det var klart, mand. Den skal næsten brækkes ud, den. Ej. Og så ser vi... Fy for satan. Den er ikke helt inde endnu. Kom så. Tyk. Slut det. Ind med det. Og hvad det dufter af sennep. Kom så. Kom nu. Tyk. Det var endda hårdt for ham. Vi mangler stadig at se at synge. Og så skal du vise munden. Er den tom? Vis mig din mund. Den er tom. Ja, Den er godkendt. det er godt. Han kan godt gøre det på en måde.